Så vi er kommet herud til fjorden nu, og før vi begynder på alt det sjove, så vil jeg lige komme med lidt fakta. Altså iltsvind er det, der sker, når for eksempel bondemanden, som I kan se, er der mange marker her ved fjorden, gøder deres mark, så regner det, og gødningen bliver skyllet ud i fjorden. Her, det forekommer tit mange steder, så når det sker, så kommer der tit alger, som spiser det her gødning og døde ting. Og jo flere alger der er, jo mindre ilt kommer der i vandet, da algerne enten rådner eller skygger for planter, som ikke kan overleve. Og når der er iltsvind i vandet, så er der jo så intet liv tilbage, da der ikke er noget ilt i vandet. Og det er skidt. Eksperten Nana. Lige her i vandkanten har vi for eksempel fundet alle disse små organismer og levende smådyr. Der er for eksempel tanglapper. Masser af små dyr. Tang i vandbunden er rigtig sundt for fjorden, da det ved hjælp af fotosyntese producerer ilt til fiskene, så de kan leve under. Det her er så tangsalat. Det kan man rent faktisk spise. Havbiologen sænker nu sigtbarhedsinstrumentet ned i vandet for at se, hvornår man ikke kan tyde cirklen mere. Hvad er det, vi skal trykke på den? Så man kan se, at der er grøn vækst nede i vandet, hvilket kunne tyde på alger. Den bliver mere og mere utydelig. Og den er væk. Som vi kunne se på prøven, var der 1,5 meter ned, så kunne man altså ikke se den hvide plade mere. Og det vil sige, at vandet her i fjorden er semi-klart. Vi er her med havbiologen Nana, og vi bruger det her planktonnet til at finde ud af, hvor meget algevækst der er i vandet her i fjorden. Det vi gør er at kaste ud. Skal vi lade den være lidt? Så venter vi lidt til den fanger noget, og jeg hiver stille og roligt ind for at se vandet. Det vand vi så fanger, putter Nana så ned i et glas, hvorefter når det er fyldt, vi kan se hvor mange alger der er i vandet. Det er en rigtig god fangst, vi har fundet her. I vandet her i havnen kan vi se, at der er både dyreplankton, og det vil så sige, at det er det, der spiser algerne. Derfor kan vi konstatere herfra, at der er alger i fjorden, men at det er medium klart, hvilket man jo også kunne se på vores sigtbarhedsprøve. Fuld gang med at måle, hvor meget ilt der er i vandet. Dette apparat måler simpelthen ilten i overfladen lige nu, og den står på 10,6, hvilket er godt. Vel? Vi går nu ned til bunden med vores iltmåler. Der går lige lidt tid, før at den finder svaret. Men vi ser, at den daler drastisk. Den er nu helt nede på 6. Vi er nu helt nede på bunden med vores måler, og vi kan se, at der er 3,7 milligram per liter. Og det er altså iltsvind, når den er under 4. Her ser vi havbiologen Nana, som undersøger, hvor meget godt sand der er i fjorden. Det lugter ikke af prut.